gør det for bloggen, Jonas. Hvad så alle sammen, velkommen til den her video. I dag så skal jeg til Flensborg på weekendophold ned på sådan et luksushotel. Ja, så det er noget lignende med at bo på luksushotel i Hamborg. Jeg tror jeg bare, jeg kalder den Flensborg i stedet for. Men ja, vi skal faktisk til afsted lige om lidt. Jeg er lige i gang med at lade op dernede, som I kan se. Jeg har noget GoPro og noget høretelefon og noget kamera. Og ja, så skal jeg egentlig lige have pakket færdigt. Okay, så er vi næsten lige ankommet, og vi har fået en suite, fordi vi er fire mand. Vi er mine tre grandfætre og mig. Så ja, vi har fået sådan en kæmpe firemands suite. Jeg tænker lige, at jeg vil vise rundt. Kom ind her. Du kan gå herhen. Hvad har vi her? Der er sådan en walk-in closet. Så ved badeværelset her. Der er jeg. Kæmpe bruser. Og så er der bare sofa og tv. Så der var en kæmpe seng her. Så har vi har en fucking pejs. Har vi en terrasse her, altan. Hvad kan man kalde det? Lille seng her, to senge. Og så kan vi se her ned til poolen, som der er udenfor. Og så er den sådan lidt sjov, den her pool, fordi jeg ved ikke om I kan se det. Sådan der omkring, der går poolen indad. Så man kan faktisk svømme indenfor. Og det der, det tror jeg er noget sauna-agtigt. Der er også fitness og sådan noget, men ja, en ting der er ret fed ved det her hotel, det er også at det ligger utrolig tæt på Flækgård, som er en grænsehandel. Og det ligger faktisk sådan halvt oven på Flækgård. Vi er på anden etage nu, og ja, vi er på vej ned trappen, og nu sætter jeg lige en alarm. Sådan der. Og så ser jeg, hvor lang tid det går, til vi er dernede. Men det er også hyggeligt, her. Fik vi lige en ristet hotter og noget riddersport. Og nu skal vi se håndboldkamp. Den starter om 5 minutter. Okay, vi går i seng nu. Og vi skal til Flensborg i morgen. Vi tog ind til Flensborg alligevel, fordi vi gad ikke med. Og nu tager vi i poolen. Okay, vi er slagget her, mens de andre har været i Flensborg. Nu kører vi på McDonald's, fordi vi har ikke fået noget frokost. Vi kunne tage pølsevogn, men det vil vi ikke. Så vi kører ned på McDonald's nu. Som I nok kan se, så er der blevet mørkt udenfor, og vi skal ned og have aftensmad nu. Så fik vi spist, og vi skal tænde ud i skolen. Vi ligger til at sove nu. Klokken den er cirka 12:30. Og vi har fået fuldendt vores tårn.
Okay, vi er i gang med at rydde op og sådan noget nu, fordi vi skal snart tjekke ud. Og så skal vi flække over, og så skal vi bare hjem af. Okay, det er aften nu, og Danmark de har spillet lige her for lidt tid siden, og vi har spist og så videre. Danmark de vandt VM i år. Det var også på tide. Ja. Men jeg vil bare sige tusind tak, fordi I så med den her video. Hvis du kunne lide videoen, så husk at smide et like, og ja, skriv noget i kommentaren, hvad I vil se, jeg laver min næste video, fordi at ja, jeg er sådan lidt tør for idéer ud over vlogs selvfølgelig. Så ja. Men vi ses bare i min næste video. Hej hej.